Hej. Har du ikke tænkt dig at præsentere noget? Jeg tænkte, det skulle lytte. Nej, okay. I dag så skal vi så vi lidt på en anden video, hvis I har set den. At vi skulle smage noget græsslik, men det blev til græskage i stedet for sådan noget. Og mor, kan du lige sige, hvad det hedder? Det her, den hedder Trendy, og så hedder, jeg tror der står Lillupita. Lillupita. Og jeg tænker, det måske betyder æble. Og den her med æblesmag. Fordi det står noget nummer. Kan I se? Ja. Og her står der, tror jeg, Kepasupita. Og det tænker jeg betyder kæster. Lad os smage på den med æble. Den er sådan Stor. nej, den er ikke stor. Nå, den er ikke så stor. Den er sådan, men den er rigtig skrøbelig. Og jeg må godt tage en bid først. Ja, okay så. Nej, vent. Jo, okay, du må godt. Og jeg skal huske at sige, at vi er i Grækenland lige nu. Nej, vi har købt de græske kager i Grækenland, hvor vi er. Og ved senere i videoen, der anmelder vi noget græslik. Måske. Det ved godt. Den krummer i hvert fald. Jeg synes ikke, den smager æble. Jeg synes, den er lidt tør i det. Men den smager ikke æble. Hvad synes du? Så jeg kan få ikke som plejer. Fra 1 til... Nej, fra 0 til 10. Ja, den smager ret meget kage. Kan jeg ikke sige 0 til 10? Jo. Hvad giver du den, mor? 3. Jeg giver den 11. Jeg giver den 5. Så vil du prøve kirsebæren. Det smager lidt æble. Hvad har jeg fået? Den er gået i stykker. Okay. Jeg har fik i tasken. På vej op ad den her bjerg. Den smager bedre. Ja, måske. Den er ikke helt lige så tør. Til gengæld er den meget sød. Og jeg tror måske bedre, at jeg kan lide æble. Skal vi 2 eller hvad? Okay. Og så skal vi snart have noget vand. Og det er den. Så lige en bid af æble. Okay. Hvad er det her? Og den krummer helt vildt på den. Prøv at opgive